Og så, mine damer og herrer, skal vi præsentere noget forholdsvis nyt. Vi skal nemlig præsentere et orkester, som hedder Gangway. God fornøjelse. Gangway. Og Danmark. Hvor godt I kom. Spil et nummer, der hedder Once Bitten, Twice Shy. Yeah.
skal. Spiller vi et nummer, der hedder Out on the Rebound for Love. Skal jeg have god fornøjelse?